Adam var bange for mørke. Gud sagde, det blev lys. Adam er husket, og englen, som vogter mig, at jeg søger hjælp til vand af paradise floder. Trist var jeg, og lidt udskyld søges af Guds magt. Adam kan give navne. Tak Gud. Adam kan give navne. Tak Gud. Moses så folk, som sled så hårdt, at lidt vand gjorde forskel, og Moses ønskede noget bedre, vil ønske til. Moses sagde hej, og andre kunne let sige, jeg er sulten, om jeg må få. Ønskes samme forståelse af samme rige, fyldes tår Gud må nå. Himlen med sol eller måne og døende stjerner til natten skabt. Mon sejr håb kan nå frem. Gud forklarer nøjagtigt nord, ark af et skib, stadig synd af alkohol efter rejsen tog viden med. Fred et liv som mig søger alt må. David lovprisede Gud, og naturen hørte hans stemme så smukt. Jakob elskede Josef som søn. Jakob ved tilbedelse altid huskes, fordi i sine øjne altid kærlig så sin søn. Isak, æret være Gud, holder sig godt i familien. Fremskynder mit glæde. Må Gud give et liv af smil og glæde, der var ved.